Har du indimellem bakset med at fjerne uønsket eller genstridigt kropshår, har du måske også fantaseret om, hvor dejligt det vil være egentlig bare at være permanent hårfri. Og måske du har hørt, at den drøm kan gå i opfyldelse ved brug af laserbehandling. Og hvis det er tilfældet, så skal du altså se med i dagens udgave af Skønhedslaboratoriet. Vi har nemlig fået lov til at være med til en laserbehandling for at undersøge, hvor godt det egentlig virker, og selvfølgelig giver vi dig også videnskabens svar på det. Først skal vi lige slå fast, at hår på kroppen er en helt naturlig ting. Nogle lader det være, mens andre vælger at fjerne lidt af det. Hvis du fulgte med her på Skønhedslaboratoriet, så ved du, at vi primært har talt om voks og barbering, og det er to rigtig fine metoder til at fjerne hår, hvis man har teknikken i orden. Laserbehandling er en anden metode til at fjerne hår med, og det er den mest langsigtede af slagsen. Man kan dog ikke helt kalde den permanent, fordi man i nogle tilfælde vil opleve, at hårene vokser ud igen, men det snakker vi meget mere om senere. Først skal vi lige have styr på, hvordan hårene egentlig opfører sig. De bliver dannet i små hårsække nede i huden og vokser så ud gennem huden i det, du kan se, bliver et hår. Det betyder, at når vi fjerner hårene eksempelvis med at vokse dem, så vil hårsækken altså stadig blive ved med at danne nyt hår, fordi det er en proces, der foregår gennem hele livet. Det betyder også, at et nyt hår vil komme til syne efter et par uger. Mekanismen bag laserbehandling er, at man simpelthen brænder hårsækkene i det område, man gerne vil have fjernet hår fra. Det virker helt konkret ved, at varmeenergien fra laseren bliver ført med håret ned i hårsækken, som bliver brændt, og dermed bliver den inaktiv. Det betyder, at den ikke producerer hår. Som sagt har Skønhedslaboratoriet været et smut forbi en hudklinik, der tilbyder en laserbehandling for at se, hvordan sådan en egentlig foregår. Jeg har ikke prøvet det før, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente. Hej Josefine. Hej. Jeg hedder Jørgens Mand. Josefine. Kommer du med den her vej? Tak. Selve laseren føles som et svirp mod din hud, og der er måske 10-12 skud i hver armhule. Er du klar? Så klar som jeg bliver. Okay. Der er den der. Kan du holde til det? Nej, det er virkelig ikke særlig rart. Nej, nu er du overstået lige om et sekund. Så skal vi have den anden arm. Ja, det skal vi vel. Ja, der er vi der. Lige her bagefter, så synes man, at det sviger lidt. Og der kan jeg godt lide at holde noget koldt på. Det er lidt som at brænde sig på noget varmt. Altså, det tror jeg, altså hvis man kommer til at sætte fingeren på en varm bryde, ja, i sådan en hurtigt. Ja. Den her fornemmelse af, at det brænder, den er væk om en halv time. Så vil du opleve, at lige så langsomt i den næste uges tid, jamen der vokser der nogle stumper ud. Og det er ikke, fordi behandlingen ikke har virket, men det er simpelthen det døde hår, som ligesom skal afstødes. Og det tager cirka en uges tid, før det forsvinder. Og så vil der gå en lang periode, hvor der ikke er nogen hår. Nu skal du se, nu må du gerne komme op. Det bliver da meget rart ikke at skulle barbere sig, men jeg ved ikke, om jeg vil gøre det igen. Sådan der kan en laserbehandling altså også se ud. Det er vigtigt lige at bemærke, at den fjerner mellem 40-80% af hårvæksten i et område. Og derfor betyder det også, at en laserbehandling sjældent er nok, og der kan du selv konkludere, om det er ønskeligt eller ej. Grunden til, at en enkelt behandling højst sandsynligt ikke er nok, er, at hårene ikke vokser synkron. De er både i hvilefaser og i vækstfaser, og det er de som sagt ikke samtidig. Det vil sige, at der er nogle af dine hårsække, som vil være i hvilefase. Det betyder, at de altså ikke producerer hår, når du får foretaget laserbehandlingen. Og dermed vil laserbehandlingen være ineffektiv på de her hårsække. Når hårene så begynder at vokse ud i vækstfasen, så vil du kunne gå ind og brænde hårsækken af med laserbehandlingen. Hvis man vil have det helt optimale resultat, så skal man altså regne med minimum en 3-5 behandlinger fordelt på et års tid. I halvdelen af alle tilfældene er effekten så permanent, at du aldrig behøver at fjerne hår fra det behandlede område igen. Den anden halvdel af dem, der får foretaget laserbehandlingerne, vil opleve, at deres hår vokser tilbage, hvorefter de skal have en eller flere brush-up-behandlinger. Man skal nok bare være opmærksom på, at hvis den originale behandling ikke virkede særlig godt i første omgang, så kommer de efterfølgende behandlinger højst sandsynligt heller ikke til at gøre det. Grunden til, at laserbehandlingen ikke virker lige godt på alle hårenes farve. Laseren lokaliserer nemlig hårene gennem hårets farvepigmenter, og det betyder også, at laseren ikke kan finde dine hår, hvis de er meget, meget lyse. Derfor er tommelfingerreglen, at jo lysere hår du har, jo dårligere virker behandlingen. Og for de helt lysblonde, så vil den desværre ikke have nogen effekt. Man siger, at mørkblond til mørkt hår er helt fint.
Omvendt kan man heller ikke laserbehandle, hvis huden er for mørk til laserbehandling eller meget solbrændt, fordi laseren simpelthen vil gå ind og afbrænde hudens farvepigmenter, og det gør ondt. Det kan skabe små brandsår, som på sigt kan blive til ar. Hvis man har mistanke om, at huden muligvis er for mørk til at få foretaget en laserbehandling, så bliver der naturligvis lavet en test, inden man går ind og full-on laserbehandler helt ben. I sjældne tilfælde kan huden få nogle permanente skader, og det sker blandt andet, hvis laseren rammer ved siden af håret og får lavet et lille brandsår i selve huden, præcis som vi snakkede om, hvis den bliver udført på en for mørk hud til laserbehandlingen. Brandsårene kan på sigt blive til ar, som ses som små hvide prikker på huden, og de er helt ufarlige, men nogen synes måske ikke, at de er så pæne. Der er også en lille risiko for pigmentforandringer, fordi laseren i nogle tilfælde kan forstyrre hudens pigmentproduktion, og det kan medføre, at man får mørkere eller lysere pletter på huden. De her bivirkninger, vi lige har snakket om, opstår altså kun i 1-2% af alle tilfældene. Og ingen af dem er, som sagt, farlige. De kan bare være lidt irriterende at se. Prisen for behandlingerne varierer meget, men fælles for dem er, at de er forholdsvis dyre, og jo større et område, du skal have laserbehandlet, jo dyrere bliver det. Faktisk så er laserbehandling sådan lidt i sjov blevet kaldt for verdens dyreste barbering, fordi hårene vokser tilbage igen i mange af tilfældene. Hvis du eksempelvis skal have laserbehandlet underbenene, så skal du regne med, at det koster ca. 2500 kr. Per gang. Og hvis du skal have foretaget 5 behandlinger, så ender du altså med at skulle slippe 12.500 kr. Det var alt for denne gang. Jeg håber virkelig, at du føler dig klogere på laserbehandling og var underholdt af dagens afsnit. Hvis du selv har fået foretaget en, så vil vi sindssygt gerne høre fra dig om din oplevelse nede i kommentarfeltet. Tusind tak, fordi du så med i dag. Vi ses i næste uges afsnit af Skønhedslaboratoriet. Skønhedslaboratoriet er produceret af videnskab.dk og støttet af Nordea-fonden. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk, og i dagens afsnit skal der lyde en særlig tak til Dr. Esmanns klinik for at stille sin viden og sin klinik til rådighed for os. Som altid kan du finde kilder i beskrivelsesboksen.